Det var meget god, ikke? Skål, min skål, min Nej, altså, så vidste jeg sgu slet ikke, om jeg skulle vælge hende den lille mørke, eller den lange blondine. Jeg havde sgu nok taget den lille, ikke? Jeg kan sgu bedst lide, når de ikke er for store. Jeg er sgu egentlig ligeglad, bare de ikke bliver for længe. Det er skide irriterende. Ej, de skal helst gå, når man er færdig, ikke? Det er rigtigt, min søde ven. Men altså, jeg er endte med at nappe begge to. Det er fandme svært at vælge, ikke? Ja, du, apropos valg. Er der ikke noget om, at der snart er kommunalvalg? Kommunal, hvad for noget? Ja, kommunerne, du ved. Det er ligesom folketingsvalg. Det er bare mindre og mere lokalt. Lokalt er godt, ikke? Det kan jeg sgu godt lide. Altså. Ja, det er fandme vigtigt med det lokale, ikke? Og kommunerne er sgu så søde, ikke? Og de er dejlige lokale. Skid hamrende lokale, altså. Jeg holder sgu mange lokale valg, du. Ja, det gør jeg også. I morges, da jeg var nede og købte ind til morgenmaden, så stod jeg og skulle vælge mellem en dejlig Cabernet Sauvignon og en dejlig dyr Pinkus. Det er fandme et svært valg, ikke? Det er to dejlige morgenrøde vine, begge to. Ja, ikke? Men jeg endte også med at købe begge to. Jeg orker ikke alle de her synes, valg hele tiden. Altså, man gider jo ikke rigtigt, vel? Og så skal man sgu også levere, ikke? Det er rigtigt. Man skal ikke gøre noget, man ikke har lyst til. Nej. Skål, min søde dejlige ven. Du ser sgu så dejlig lokal ud i dag. Nej, gør jeg det? Ja, det synes jeg sgu. I ansigtet på den lokale. Det var sgu flot sagt. Lokal på den dejlige flotte måde. Skal du ikke stille op til kommunalpolitik? Nej, du. Jeg er borgmester.